Hej mennesker, i dag er jeg med Christine, og vi laver Vindertaggen. Okay. Hvad er min yndlingsfarve? Lilla. Ja. Yes. Jeg skal lige låse min telefon op. Den, hvornår har jeg fødselsdag? Den 16. maj 2000. Yes. Dig? Okay. Hvad er min yndlingsfilm? Det regner med frikadeller. Ja. Yes. Okay, så er det mig. Hvad er min yndlingssang her for tiden? Story of my life. Nej. Top 30. Nej. Safe and Sound. Nå, det sagde du på. Jeg er så dum. Vi går for noget øjenskygge. Wow. Hvad farve er det? Det er sort. Du er goth. Ja, så er det Det er dig. næsten ikke. Du gør det ikke. Det siger du Det ikke. er dig. Okay, du får lavet en ond en. Hvad hedder min palme? Det har du sagt. Du gav den navnet selv. Gjorde jeg? Ja. Flemming. Nej. Flemse. Nej. Kurt. Ja. Kære Luke. Nå, Christine. Hvem er min yndlings-YouTuber? Hvem er min yndlings-YouTuber? Jeg har 2. Eller har 3. Jeg siger 2. Hvem er det? Max Butler. Yes. Og... Pointless Blog. Nej. Suella. Nej. Jeg ved godt, jeg ikke kan finde. Mike Gap. Jack Skabman. Jeg var det. Du, ja, det tog for lang tid. Jeg vil gå nu. Hvad var det nu, jeg vil lave? Jeg vil lave. Nå ja. Jeg vil give dig Har en en Rudolf-næs. Har du? Med pink. Nej, jeg tror, vi også laver øjenbryn. Ja. Okay. Der kommer en monster. Hvad? Hvem er min bedste ven? Der har jeg 3 navne, men jeg ved ikke, hvem det er. Bedste ven? Yes, og det er... Jeg tror, jeg går med Bertram. Nej. Hvad? Så luk den dog i stedet. Hvem er det så? Det er Frederik. Frederik. Ja. Mongoles. Mongol Frederik. Fedt. Nej, men du er mongol, men okay. Jeg troede, du mente fantastisk, men okay. Nej, det var bedste ven. Jeg så bedste ven for klassen. Bedste ven, Josh. Nej. Han er jo en pindeven, altså. Hvad hører du? Okay, det tæller ikke som det røg. Han var smuk. Hallo, det tæller ikke, fordi du åbner. Du har røde tænder. Den er ærlig at male. Okay, luk munden. Dogface. Du fik det af tænderne. Vi spytter pinkt. Spytter du lige? Ad ned i vandet? Ja. Glammeren. Jeg håber, I nød den her video. Det gjorde vi. Det var sjovt at lave den. Jeg går tilbage i næste weekend. Med en anden gæst. Jeg håber ikke, jeg skal tegnes i ansigtet der. Yes. Håber, I kunne lide den her video. Yes. Hej hej.